Optager du mig? Optager du mig virkelig? Gør du? Meget kønt, når man springer igen på skærmen. Hvor er den dårlig. Den her, den kommer fucking på Facebook. Filmer du mig virkelig? Filmer du mig virkelig, hva'? Lille taber. Nej! Dværg. Jeg går i skole med en dværg. Jeg går i skole med en dværg. Jeg går i skole med en dværg. Jeg er ikke nogen dværg. Jo, for Jørgen. Nej, du er ej. Ej, for lige kom her ved siden af mig, så. Ej, det er du godt nok ikke. Dværg. Dværg. Nej, skal jeg mobbe dig, det er dværg. Det er dværg. Der er nogen dværg. Jeg har smagt dig en rose, lille af du. En rose som chokolade, lille af du. Hold din kæft. Jeg går i skole med en dværg. Jeg vil danse på bordet, fordi jeg går i skole med en dværg. Han kigger på din røv.